Altså ude i Kassø, lidt uden for Aabenraa, producerer man den nye e-metanol. Den skal jo så fragtes fra fabrikken ude i Kassø ned til havnen, og det er IRT-specialister i at køre den her slags farlige væsker. IRT's rolle på havnen er at være tankterminal, og det indebærer, at vi har nogle af de her store tanke, især på havnen, hvor vi oplager metanol. Den volumen, som IRT skal igennem terminalen om året, er sat til ca. 14.000 tons. Skibet, der ligger til i dag, er et tankskib, som skal videre med metanolen. De sejler til Antwerp først, omlæsser den, og derfra skal det til Korea, hvor det bliver brugt til plastikproduktion. Så kommer de her plastikgranulater tilbage til Europa, og så vil virksomhederne, som så har købt metanolen og plastikken, de vil så bruge det i deres plastikproduktion. Og det er jo vigtigt, at vi har så mange havne rundt omkring i Danmark som muligt, som kan udskibe, således at vi kan flytte transporten af gods over på skibe. Når virksomhederne flytter gods og råvarer, begynder rejsen ved kajkanten. Sådan har det været i over 760 år, og sådan er det også i morgen.